vi skal i gang med en brain break mere. En lille pausebevægelse. Og I må gerne rejse jer op. Skyd stolen ind under bordet. Den ene sætter I rundt på øret. Og den anden ind på næsen. Må jeg lige se? Ej, det ser godt ud. Så skifter I lige, så I tager lige hænderne ud. Og så tager I op på øret og ind på næsen. Og skift. Skift. Og skift. Og skift. Og så lige pludselig, så er det, jeg siger, kaninører. Ja, og det er rigtigt. Man kan næsten ikke lade være med at hoppe. Man kan måske godt lide det. Så bliver det en slange. Så sætter man hænderne frem. Og så siger man. Og en gang til. Og skift. Og så prøver jeg lige at kigge på hinanden, og så skal I tage den samme hånd op til øret. Så du skal tage den der derover, og du skal tage den der op til næsen. Og så siger den højeste, den som er højest af jer to, skal starte med at sige skift. Så du siger skift. Skift. Skift.